pisse nu. Jeg skal straffes. Jeg skal straffes. Jeg skal straffes. Send mig til Irak. Fin. Nokia 3. Nokia 3. Nå, på den måde 3. Hej Jeppe! Vi trækker ham efter en bil nu. I benene? Hej, jeg er i benene efter en bil. Kom så, jeg er klar. Hvor har med den store bil? Du skal også først få mig derop. Det er det moderne... Hallo, meld dem for vold! Det moderne børneopdrag, som man må gerne. Min næste kø. Kom nu, din hippie. Vi fodrer ham. Vi fodrer fuglen. Bare åbne munden. Har du lige valgt en cola? Ja, sådan. Oh, 10 point til mig. Det gør ikke noget, det er bare Kenneth. Giv ham en ny. Hvad? Ah, hvor er det godt. Den er godt nok kald, den bliver svær at kaste med. Ja, det kan jeg bare se. Det smager det godt. Bare en hel hånd fødder. Det kunne du bare. Det kunne du fodre med alting. Nej. Dit ben er i stykker. Skal du have et smøg, Christian? Gå på tanken. Ja, gå på tanken. Eller kast ham ind i tanken og gå. Ja, så bare lave den kæft. Så bare... Jeg sidder fast. Det er sjovt. Oh, shit. Nej! Skal vi rejse dig op? Jeg klarer mig ondt, det gør. Du var på hos dig rundt. Nej! Over i vandet. Det var ikke noget, jeg skulle have sagt. Må jeg prøve at rulle dig rundt? Nej! Rulle ham ned ad kanten dernede. Ned ad trapperne. Så Jesper, nu skal han ikke komme til skade. Sæt mig ned. Sæt mig ned. Det er snøvsen! Må jeg ikke lige komme over og sidde? Pas på mobilen!